Travel Market er en neutral rejsesøgemaskine, og vi sælger ikke selv rejser. Vores styrke er at gennemsøge markedet for at finde de billigste priser på rejser. Vi hjælper dig, så du hurtigt kan sammenligne all inclusive tilbudene på chartermarkedet, og på den måde finde den bedste rejse til prisen. Her vil vi vise dig, hvordan du finder rejser med all inclusive. I dette eksempel har vi søgt efter en almindelig charterrejse til Spanien med afrejse fra Billund. Og rejsetilbuddene vises med de laveste priser først. Når du bevæger dig langsomt ned over siden, kan du under nogle af tilbuddene se blå bjælker som denne her, hvor i der står Mulighed for All Inclusive. Det betyder, at du får den oplyste mere pris, kan blive opgraderet til All Inclusive. Når du klikker på pilen ud for prisen, får du vist prisen for det almindelige chartertilbud og prisen for all-inclusive tilbuddet. Du har også mulighed for at få et godt overblik over hele udvalget af all-inclusive rejser. Her kigger du over i venstre side af skærmen og finder specifikation. Her kan du klikke på Vis kun all-inclusive. Så får du udelukkende vist all-inclusive tilbud i søgeresultatet. Herefter kan du vælge, hvor mange stjerner dit hotel mindst skal have. Du kan for eksempel først vælge tre stjerner og skimme søgeresultatet for priser. Derefter vælger du fire stjerner og skimmer igen søgeresultatet for priser. Afhængig af, hvornår du rejser, skal du nemlig nogle gange kun betale lidt mere for at blive opgraderet til en højere stjerne. Ønsker du at genbesøge et hotel, eller har du fået et hotel anbefalet af venner, har du mulighed for at indtaste navnet på hotellet her. Derefter får du kun vist tilbud på det ønskede hotel, hvis der altså er tilbud i den periode, som du har valgt. Bemærk, at du i toppen af søgeresultatet altid kan se, hvilke filtre du har aktiveret. Du kan nemt fjerne filtrene ved at klikke på krydset. Som tidligere nævnt vises tilbudene med de laveste priser først. I toppen af søgeresultatet kan du også vælge at sortere dine rejsetilbud efter afrejsedatoer.